Vi har besøgt Langenæs-frisøren, hvor Rikke er censor for frisørskolerne, og Cecilie netop er udlært som frisør. Vi talte om det at være censor og det at være udlært. Cecilie, hvordan gik svendeprøven? Jamen, det gik rigtig fint. Jeg er da bestået, så det var bare rigtig dejligt. Hvad lavede du ved sådan en svendeprøve? Jamen, jeg havde noget herretrend, og jeg havde noget dametrend på lodtrækning. Og så havde jeg noget, der hedder en engelsk stilklipning med en føntøjning til i maskulin form. Og så lavede jeg noget vandmodulation, og så farvede jeg også hen. Det vil sige, det er ikke noget, man sådan ved på forhånd, når man kommer til sådan en svendeprøve, hvad det er, man skal lave? Jo, altså jeg får at vide 5 uger før min svendeprøve, hvad jeg er kommet op i, så jeg har haft mulighed for at kunne forberede mig lidt. Så du har lavet nogle forsøg inden? Ja, i hvert fald på min vandmodulation og min bombase. Ja. Du er censor med sådan nogle prøver. Det var så ikke Cecilie, du skulle holde øje med. Du var et andet sted, Rikke. Hvordan er det egentlig at være censor? Jeg synes jo, det er enormt spændende, og det er utroligt givende at komme ud og dømme de unge mennesker, men også at se den inspiration, der er. Er der mange af de unge, der er dygtige i dag? Ja, det synes jeg. Jeg synes, de er gode til at dygtiggøre sig selv, og de vil det rigtig, rigtig gerne. Det vil sige, at der er nogle nyheder imellem, hvor selv du, som er erfaren, kan lære noget af. Ja, meget. De tør måske noget mere. De ser det med nye øjne, hvor jeg, som har været i faget mange år måske, går ind i plejer og gør lidt, hvad man ellers ville have gjort. Men der ser man bare den nye inspiration, som man kan hente. Er der noget, du sådan lige kan huske, hvor du blev rigtig forbavset? Der var nogen, der lavede noget meget, meget kort klip, og også i forhold til, at det ikke kun var et undercut, man gik noget højere op i sideren, som var lidt grænseoverskridende. Cecilie, var du grænseoverskridende? Det synes jeg ikke. Jeg klippede en gryde på min dame Trent, så hun var rigtig fin. Man vil jo ikke klippe noget, man selv synes, der er grimt. Men selvfølgelig, når dame eller modellen er på lodtrækning, er man jo også nødt til at skabe, hvad den model kan bruge af frisyrer. Og jeg fik bare en pige med et rigtig markeret ansigt, så det var bare super fedt med gryden til hende. Ja, for du kender vel ikke modellen på forhånd? Nej, ikke når det er på lodtrækning. Så gør man ikke. Hvad så, når I nu arbejder sammen hernede? Laver I sådan nogle små test der til på hinanden? Ja, det sker indimellem. Vi prøver lidt grænser af. Har du testet hende, inden hun skulle op til svendeprøve? Jeg så noget af det, Cecilie lavede, som hun kunne forberede hjemmefra. Det så jeg inden svendeprøven. Så hun havde lidt at gå efter. Og hvad sagde Rikke til dig? Har hun skældt dig ud indimellem? Det tør du måske ikke sige. Nej, hun har ikke skældt mig ud. Jeg har bare været god til at spørge hende. Jeg har også godt kunne bruge hendes hjælp, når hun har været censor. Så det har været rigtig lækkert at have hende. Og så hvad kigger I lige efter? Og sådan nogle ting. Så det har været rigtig dejligt. Men hvad sker der så nu her? Altså, er der nogle nye ting, som du kan mærke, de unge mennesker, de interesserer sig mere for end andet? De vil rigtig gerne klippe. Men det er jo også det sjove i vores fag. Altså, det er der, hvor man kan tillade sig at være kreativ, og man kan få nogle idéer selv, og så kan man eksperimentere med det. Så jeg synes, klipninger, det er nok det, hvor der sker mest inden for vores fag. Og hvad siger kunderne så i forretningen, hvis I vil klippe? De vil jo ikke have klippet deres hår helt ned. Nej, men selvfølgelig så tager man jo højde for den kunde, der kommer ind, og hvad den kundens ønsker er, så man begynder jo ikke bare at klippe dem fuldstændig. Men der er mange, der gerne vil klippes, måske klippes kortere, end de er i forvejen. Ja, det synes jeg. Men det er vel også derfor, vi kommer ind og bliver klippet. Det er vel for, at der skal ske noget nyt. Ja. Nu er det jo sådan, at man stiller altid det der måske lidt dumme spørgsmål. Hvad er trenden i øjeblikket? Det gør jeg hver gang, at man er inde ved en frisør. Det bliver man jo næsten nødt til. Og så kunne man sige, hvad tror I, at fremtidens frisør er her? Måske her til efteråret? Det bliver det meget, meget lidt tunge gryde, som Cecilie siger. Men også med lidt tung pandehår og sådan lidt mere naturligt, farvemæssigt. Er det ikke pang-pang farver. Det er lidt bløde farver, lidt blødt, lækkert hår. Hvad så de frisyrer, I har nu? Hvad er de? Altså, hvis jeg lige har sat mit hår, så vil jeg sige, at jeg har en rimelig okay skarp page. Vil du ikke sige det? Jo. Ja. Måske lidt langt nu.
Men pagen er jo en frisyr, som altid vender tilbage. Altså den kører i bølger op og ned, hvornår den er moderne. Ja, I skal videre med arbejdet. Tak fordi I lige tager en lille snak om eksamen. Og tillykke med hvad har du så fået? Diplom eller karakter eller hvad? Altså man får både karakter, og så får man jo svendebrev. Og så fik jeg også en lille fin nål. Så du klarer den? Yes! Tillykke med det. Tak skal du have.